Nordisk er den næste atom, hvor dagens kamp er mellem USA og det nordiske hold. Over til dig, Arnold. Dagens kamp bliver sendt til jer fra de smukke omgivelser i USA's nationalstadion. Dagens kamp vil blive dømt af Cyprien Alesi. Så vi startet. Jeg forudser, at det vil blive mange festlige optrin i USA i aften.